Ernest. Skål og lagen fra den nordlige Jylland. Mere vil jeg ikke sige. Vi skal passe på dig. Anders, din skoleelev, Olivia, på vegne af klassen, har spurgt, om vi kunne sende dig en videohilsen fra Black Lives Matter Danmark. Og jeg hedder selvfølgelig Wally Sørensen, og jeg er talsperson for organisationen. Jeg har fået at vide nogle ting for dig, om at du er en ganske inspirerende lærer, og jeg bedt om eleverne, at de kunne selv skrive en halv side for at fortælle, hvorfor de synes, jeg skulle sende den videohilsen, og det vil jeg gerne læse op for dig. Anders. Anders kommer fra Dut, Midtjylland, men er flyttet til Aalborg og er lærer på Dut-Dut-skolen. lidt uden for Aalborg og mig. Han er 40 år og underviser i dansk, historie og geografi. Anders er virkelig klog og ved sindssygt meget om alt. Han har styr på det hele. Du kan spørge ham om en krig, ingen rigtig kender til, og han kan fortælle om det i flere timer. Men ikke på den kedelige måde, men på en måde, hvor det får dig til at sidde og lytte. Hvad er det, vi kan lide ved Anders? Anders møder altid op på sit arbejde. I god tid. Og han er ifølge mig det bedste lærer, man kunne ønske sig. Han har ikke selv børn, og han passer på os, som om vi var hans. Wow, that's really nice, Anders. Han har selv arrangeret en tur til Aalborg for hele klassen for at lære os om Aalborgs historiske tid. Anders er altid klar til at have det sjovt med os, og vi glemmer til, at han er vores lærer og ikke en i liv som os. Anders er det altid, når man har behov for ham. Anders har gjort så meget for os igennem tiden, og vi vil derfor gerne give lidt tilbage. Og da han virkelig er inspireret af dig, følte vi, at du er den rette til at hjælpe os. Så nu hjælper jeg, og jeg siger, her er videohilsen. Hej, Anders. Og så vil jeg gerne, når nu du er så dygtig til at svare på historiske spørgsmål, så vil jeg inspirere dig til at fortælle om I Am Queen Mary Monument i København. Og de fire kvinder, inklusive Queen Mary, som har inspireret til den monument. Og den oprør, og hvad hele oprøren handler om, da det skete i de dansk-vestindiske øer. Sådan så, når eleverne der i København, eller i selv tager en tur til København, så kan eleverne godt, når de er ved Dronningens Slot, lige komme 200 meter længere frem, for lige at kunne se den kæmpe flot monument, lavet af en dansk kunstner og en vestindisk kunstner. Man kan også besøge lige ved Christianshavn, ved metroen. Der har Mary sad fængslet i 10 år for den arbejdsklasseoprør, hun har lavet. Så det giver også lidt, så har jeg stillet også et spørgsmål. Og jeg vil gerne sige tusind tak til dig og alle andre virkelig fantastisk inspirerende lærer, som det er en af de vigtigste job i hele verden. Tusind tak, og jeg siger farvel, og tak for æren, at jeg kunne sende en hilsen til Anders.